Et stort gammelt skib med sorte master og blodrøde sejl flyver i nyt tempo langt borte. Det sejler mod vinden og skyer lige. Den er på gåsehud. Hun klemmer hårdt fast og håndtag på hans spor. En flok gamle mænd og tunge skeletter med lange hvide skæg løber rundt på skibet. De hælder i tov, klatrer i master og skrubber dæk. Det er dødssejleren, siger Willy Fred glad. Faren altså, Willy Fred. Griner lille bøge. Så lidt. Tarantula klapper glad i hænderne. Hvorfor hedder skibet både dødssejleren og den flyvende hollænder, spørger han. Hvis I springer lidt, 40, så kan I se familien der. Det er på denne her side her, hvor det regner helt vildt meget. Tarantula slår sin paraply op og danser et par trin. Endelig kan jeg bruge denne her, hvor jeg dog elsker kulde og vådt vejr. Jeg har læst i vejrudsigt. I kan godt glæde jer. I kan glæde jer. Klimaet er gået amok. Vejret er værre end nogensinde. Klimaforandringerne er fantastiske. Jeg forstår slet ikke, hvad så mange folk klager over. Det er så hårdt. Pjat, det er smukt, smalte uvejr, styrtregn, oversvømmelser, orkaner, skybrud, lyn og tårn. Huse på rode og væltede træer. Alt er kaos. Jeg elsker det. Far Willy Fred nikker og retter på sit overskæg. Der er blevet slat af den regn. Derfor fik det her ingen tidsstryk. Det skotske højland. Hurra! Og der er sværme af myg og klipper og havhekse og ulækkert kryb. Det er super blodigt. Hanne Hugtan glæder sig til at møde onkel Mike. Han spiller sækkepibe og er god til røverhistorier. Mon han ved noget om uhyret? Ved skibets agterstavn står et par liggestole, skæve og hullet af mange års uvejr. Tarantula lægger sig i en af stolene med et glad suk. Er der nogen, der er sultne? Det kan man godt blive her. Yes. Altså, jeg tænker, I må godt tage en sodavand til, hvis I er færdige med jeres sodavand. Fordi der er en hel del sodavand. Nå, men altså. Tarantula lægger sig en af stolene der på månedækket, som det hedder på den flyvende hollænder. Normalt der hedder det jo et soldæk, men her er det et månedæk. Fordi det er jo midt om natten jo. Ja.